En. Hej YouTube, så er vi i Hej gang. YouTube. Så Ja. på den anden video, I skal nok leve med, at der bliver sådan nogle sorte kanter, for jeg ved altså ikke lige, hvordan man fjerner det. Det er skrevet i kommentarer. Hvis der er nogen af jer, der ved, så må jeg rigtig gerne skrive det til os. Det er til mig. Chips. Bare til mig en private besked. Undskyld lige kan høre mig så godt altid det, fordi... Er du ikke mega høj? Jo, det kan godt være, jeg er høj, men jeg lyder lidt stop i den anden video, sæson 1. Der er noget jord. Ja. Det er altså, vi skal til. Men det går nok. Undskyld lige der på fejl, vi har lavet, vi kan ikke rigtig rette dem op, så... Hvis der er noget, I ved til mig, der er noget andet. Ja, vi skal... Eller skrive. Det er det i hvert fald episode 2, sæson 1. Vi har også tænkt os at hive nogle personer ind, men ikke lige her før episode 10 eller sådan noget, ikke også lige? Nej, yes. Og jeg er nemlig på det, at jeg går lige hen og fikser noget på serveren der. Jeg tror nemlig, jeg synes det ikke er nogen fejl. Ja. Jeg kan ikke lade være med at hoppe og slå samtidig. Han er Rasmus? Ja. Yes. Wow. Det så ud til den gik ned. Lige var ved at gå ned. Nej, det var meget flot. Så vil lige tænke, at jeg Sharon, nej, burde jeg ikke slukke fjernsyn? Nå, det skal Elias, så kan man høre i baggrunden, det må du lige slukke. Ja. Det er så godt, du kan grine af. Hvad? Nå, Elias, fucker du ikke noget af mine lidt, så... Ej, godt nu, det er ikke en. Du skal altså fjerne det der op det der i luften, der er det tag der. Det orker jeg bare ikke gøre lige nu. Sharon, nå, var det der eller hvad? Held og lykke, Sharon. Sharon, eller jeg mener, var bare nå her. Ja, det mener det bare nå. Og vent lige. Sibanite. Control panel, op. Come on. Functions, look, hello. Jeg kan bare komme med nogle udfordringer, hvis der er noget, vi gerne vil have os til at lave, ikke også? Sådan en sådan for eksempel, The End. Det tror jeg ikke rigtig, man gør på en server. Gør man det, Elias? Nej, jeg overgår ikke. Det var jeg sgu heller ikke. Så det gider vi altså ikke, det er alt for kedeligt. Jeg har et spørgsmål. Har du en X? En X? Sten-X? Nej, bare en 30X. Nej, det er lige meget, ja. Vi skal ikke på World. Nej. Jeg skal bare bruge en X. Jeg skal lidt på min nummer, bare noget eller andet totalt random sted. Pickaxe eller hvad? Nej, det er meget faktisk. Jeg har en pickaxe. Eller pas på. Hvis du lige pludselig falder ned sådan en gigantisk hul, fuck mig. Nej. For helvede. Jeg falder ned i en cave, ikke? Og så går der 2 creeper, 1 skeleton. Serious? 2 skeleton. Der kommer creeper der. Det er det gjorde ondt, YouTube. Det gjorde sgu nash. Shit, det var ikke lige meningen. Fuck og fældig lige, jeg byggede der hvor jeg stod, jeg byggede bare sådan, jeg satte blok oven i mig selv. Det er jo. Fuck og fuck, det plejer man sgu ikke. Forresten, hvis I ikke kan huske det, vi er Rasmus og Elias. Ja. Og stadigvæk min stemme fucker lidt i dag. Det er så også midt om natten. Klokken fucking kvarter i 4. Men jeg ved ikke om vi laver flere YouTube videoer her i aften. Men ellers så vender vi stærkt tilbage i morgen. Eller selvfølgelig det er allerede i morgen. Klokken, sådan, ja, sådan når vi er blevet lidt mere friske, ikke også, Elias? Og når vi orker. Eller når jeg orker.
Det kan også være, at jeg laver en episode med dig, Elias. Eller hvorfor fanden bor vi altid under en cave, Rasmus? En old cave? Ja. Seriøst? Det ved jeg nu. Og på Epic? Vi er altid så heldige med de old caves der, mand. Det er så sindssygt. Der er en chest og million seeds. Hvad da? Jeps. Så skal der så meget lave en million farm. Nej, YouTube, vi har sgu hælde med os i dag. Eller i nat. Så skal jeg lige have noget Coca-Cola. I'm back. Okay, den. Perfekt. Så står der sådan et skilt midt i det hele. Her er Rasmus. Ja. Bare totalt random. Der er sådan et skilt. Seriøst? Det er bare et skilt. Seriøst? Ja, det er bare et skilt. Det kan jeg godt lide. Hvad var det for et skilt? Der var bare et helt almindeligt skilt. Jeg ved da godt, hvordan et skilt så ud. Hvordan kan det bare være? Har der været nogen, der så? Nej, der har ikke været nogen, der har været mega langt ud. Ej, og igen, YouTube, jeg tror faktisk, er vi ikke godt nok endnu længere væk, end vi var før? Jo, der er noget. Så lad være med at lede efter os. Det er slet lade være. Alligevel ikke helt overclaim os. Det er spild af tid at finde os. Nej, det kan godt være, vi finder os, men det er ikke fordi vi kan ikke overclaim os. Og det vil jeg også gå ud over displayen, så det vil nok være lidt dumt at gribe os. Nej, men Rasmus, vi har over 1000 power, det gav Ironsters. Seriøst har vi? Hvor vildt. For ikke sjovt. Yes, family iron. Yep. Ja, så skal vi lidt på gunpowder. Okay. Min inventory er bare fyldt op med lort. Ja, lort. Det er det meste af det her for. Jeg tror, jeg laver en million farm. Serenade. Så kedeligt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver med at sige det. Det gør jeg bare lidt dumt i skatten. Måske. Kender du Elias? Nogle gange så har man noget i hovedet, og man bare ikke kan få det ud af hovedet igen. Ja. Serenade, ikke? Det er bare ikke. Jeg har faktisk været træt af at høre på dem. Så kan du bare ved. Hun bare blive ved. Serenade. Den der. Nate, okay. Nu kan man bare sige det i hovedet. Nå, men. Fuck. Nej. Shit, man. Givet hvor langt vi er optaget. Jeg glemmer at sætte stopur til. Kom hjælp. Hvor er du Kom hjælp. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Carsten, prøv at komme af. Kan jeg ikke lige nu? Nej, eller helt sidst, prøv at gå over på den der side derovre, og så se, hvor mange mobs der er. Jouch. Nej, men bare med det samme. Den der, den går med en egen jeg lægger nogle... Undskyld, jeg lægger sådan nogle gange, det ved jeg ikke, det var før. Det er dårligt. Hvorfor er det svin? Hvorfor lægger nu? Nej, det er fordi, jeg bliver brokket. Det er fordi, en Max-server, tror jeg. Ej, Max-Squid, de er fine nok, men jeg har bare været trådt af dem. Fuck! Hjælp. Fuck. Lol, hvad skal jeg blive med den fløj lige helvede til? Så er jeg bare i min liv. Hvad op med den her bokken med spejler? Jeg har meget liv, jeg har et halvt liv. Skal vi lige tage den der creeper? Var det bare her, du gravede lige ned, eller hvad? Ja. Du går bare videre i caven, så kommer lige ned til en old cave. Så er det i hvert fald også fået tag. Giv mig lige alle dine pile. I skaffede mig 2 buer, så jeg bare sat dem sammen.
Men han putter af min bil. Ja. Tak. En. Hvor jeg er lam i røven, fordi jeg sætter mit hælepind. Det gør næs. Det er lidt klamt, men... Jeg er lam i røven. Serenade. Så er jeg bare nødt. Meget tror jeg siger. Ja, nu er min stemme så fucket igen, at man ikke kan høre mig. Desværre. Det er nede. Hvor synes jeg, vi er bare lidt dumme oven i skallen. Jeg ved ikke hvorfor. Mest yes. Se, der er en kylling. Det var bare ret. En svin. No. Okay, lige så på, så har jeg bare et jernsværd. Har du taget mit iron? Ja. Jeg brugte på en hov og... Okay. Jeg vil lave en mellembarm. Jeg har det så stadig sådan. Ja. Jeg har vist noget det er figuri. Mine skills, de er trænet, så mine berserk skills, du ved, røveri, så er de her igen. Serenade. Eller Rasmus. Prøv at se, Rasmus. Så jeg kan blive ved med at køre raketter af. Det er sådan set det, vi har lige nu, YouTube. Lort. Ja. Jeg har ikke lige det bedste. Du har bare brugt alt dit bonemøl på det, eller hvad? Hey, jeg har bones. Laver jeg dem til bonemøl. Er det boner? Ja, boner. Nej, ad. Okay, jeg hopper ned i casen, og så spiller jeg lige ind. Hvorfor står der altid en creeper, når jeg kommer herned? Det er lidt mere. Nu er der en sådan spider. Hvis jeg gerne vil spille med mig, så sender jeg lige en privat besked over YouTube, så jeg lige kan... Så kan vi lige snakke om det. Eller mig. Nej, det kan bare... Det er også to, der har den her... De skriver jo bare til to MC. Det gjorde næsten det der. Det var ikke en old cave, det er de bums. Det var ikke en old cave. Nej, du skal bare gå ned i minen. Det er forkert vej. Jeg skulle bare have noget iron. Serenade. 7-Eleven. Det har nok sgu min. Follow me. Jeg er lige glad, hvis vi kommer over de 20 minutter, men vi har kun filmet 4 minutter indtil videre. Jeg tror ganske, at vi har taget fucking længe, for jeg glemte at sætte tid til. Okay, det er den her vej sgu min. Jeg fik at du husker en, og jeg har halvt liv tilbage, og der er 2 liv med den. Jeg tager den næste mob. Den er der noget. Caven er der noget. Skal vi lige tjekke den YouTube? Au. Pis, hvad fanden er den? Okay, den må jeg lige lede efter. Bare gå til for dem, så får jeg at finde den imens. Jeg har lige fundet diamanter. Tag den. En iron pickaxe. Det er ikke godt. Der er 3 af det, så meget vi skal hæve om. Prøv at lave en iron pickaxe. Der er 5. Der er 3. Så lad os Suli. Kæft, det er heldigt. Lidt. Diamonds, det er ikke så meget, der er, synes jeg. Jeg er lidt træt af. Må ikke til diamonds. Jeg vil lige have på, at han laver en iron pickaxe. Du har ikke taget alt iron, vel? Nej. Rasmus. Okay, det er sådan lidt vanvittigt, YouTube. Hvad er sket? Hvor meget jern de har. Jeg er nydelig. Jeg kan godt lide den iron. Og jeg undskylder lige for min stemme, den får vel lidt op i dag, så...
Nej, se den slime. Snak. Og en Hvad er der? slimy. En slime, ja. I like trains. I like turtles. I like turtles. Der er skelet, den gider jeg ikke. Har de... For helvede, skid mig i røven. Den skid mig i ryg. Eller det er mega simpelt med en lille dreng. I like turtles, I like turtles. Ja, bare. Der er nogen, der har lavet en remix med den. Der er jo motherfucker. Hvor går der så mange skeletter? Wow, okay, det var sådan en big slime, der angrebede mig. Jeez. Der er mange blinde slime bitches her, man. Yes. Jeg bliver overfældet af små slimkletter, små snotkletter. Elias, jeg tror, der er skeletspawner, for der kommer helt tiden nye skeletter. Okay, jeg kommer. Jeg har jo mega god skills, så jeg fik 8 diamonds. Seriøst? TP. Jeg etablerer ting. Jeg synes bare mig, der er dum og ikke kan slå mig. Og jeg kommer til at slå VV. Så her var der lava. Hopper jeg lige lava med diamanterne. Hvad er det her nok? Der var lava. Det var da vi kom fra Elias. Jeg er epic til at hoppe der, men bare sådan totalt pro. Så skifter lige der. Hvor blæk. Det er egentlig et nice sted, det her. Det er fint. Sikkert. Bare sige, der er så explosion lige der, mand. Nå, jeg vidste ikke, det er Minecraft. Nej, jeg ikke er selvfølgelig fra, at jeg gjorde det. Minecraft sounds. Jeg håber ikke, det er sgu. Jeg tror sgu lidt højt. Ej, det er da fint nok. Det håber jeg også, I hører. Så er det lidt nederen, fordi der er jo ikke engang Minecraft på den sidste video, så tror jeg så ikke, jeg tror de vil have lyd på. Kan du godt stille? Jeg ved jeg har ikke helt sikkert. Så jeg lukkede lige noget vand med string. Det kan jeg ikke sige. Så er det pæk. Der creeper. Ud i lavaen, din bums. Ikke. Jeg står lige og slår en creeper ud i lavaen. Hvem skyder raketter? Din bums. Det er dig. Det er ikke. Kom. Skal vi lige have en raket mere? Skal vi føre en mere? Okay. Jeg har en zombie. Der. Snakkert. Jeg ser ved med, at det bare sidder og spammer din chest. Ja. Det er ikke? Løb, der gider jeg ikke også. Eller var det ikke også dig, der kaldte en zombiebørge en gang? En zombiebørge? Øj! Hey yo! Jeg Nå, jeg tager mig, hvad laver jeg her? Jeg er virkelig sur på dig. Jeg var lidt sur på ham. I got it. Bare fordi han blev sur på Elias, så livede han min faction og tog alle mine ting, når jeg ikke havde gjort en skid overhovedet. Det er virkelig dårlig stil, når jeg ikke engang har gjort noget, så skulle jeg bare blande sig ind i det, så skulle han tage alle mine ting. Ja, og jeg har brugt rigtig langt. Det ligger ned til en familie. Rosenrød stykbold, jeg fik i PvP, ved at nakke en med diamantbier. Det var bare en chance overløs, den sprælle, så den stjerne han kræftede mig også fra mig. Det var faktisk min, og den, så fandt vi ham. Så voldsmadrede vi ham, og så tog tingene tilbage, ikke også, Elias? Ja, udover blomsten, den fik vi så ikke. Jeg ved, hvor jeg bor i virkeligheden, jeg er bare så små.
Ej, vi lader være, Rasmus. Hvis vi er tilbage i morgen, og vi har Det var ret, der sidder bare diamantbier, så er det fordi, der har været. Det er dig, der sagde det. Du lyver. Nej, det er der noget i minen. Det spiller ikke noget Rasmus. Jeg ved ikke engang, hvad en Rasmus er. Ja, okay. Så du lært på en ny ting. Klar til at have. Hvad skal dagens spørgsmål være, Elias? Eller episodens spørgsmål? Dagens spørgsmål. Ja, vi er allerede til samme dag. Hvad kan jeg bedst lide? Hvad er yndlings? Hvad er min livret? Mit eller Lamborghini, hvad er din bil? Jeg kan godt lide kød. Har du lært? Jeg kan godt lide kød. Kage. Ja. Vildt. Det skal vi Det er et vide på. spørgsmål, vi skal vide, hvad I skal fortælle, hvad jeres favoritbil er, ja. Tal nu ikke. Hey, jeg har fundet noget, okay? Jeg må sige, han har allerede været nede en gang, og jeg fandt før ham igen. Og nu har jeg en stack og 12 kul. Nu har jeg en masse kul. Husk der til en af de senere videoer. Jeg kan godt lide det. Det er gysen. Der er en slime over vores hoveder inde i vores tag. Og ved du hvad, jeg er lige fundet en gysen. Ej, det var bare en program. Jeg har lige fundet den samme skåne, jeg har fundet en gang. Eller nej, det er den samme... Der var ikke nede. Og den døde i feltet. Og der var det skilt, vi snakkede om. Shakalaka. Tæl nu med der. Hey jo, men der kommer jeg hjem fra skole. Okay, jeg tager ind der. Klokken 12. Det var ikke skønt. Og YouTube, glædes jul, og en julekalender, ikke også, Elias? Det er så voldtager jeg, okay, Så voldtager jeg. Fucking, jeg kan ikke til at begynde at være. Det er sådan lidt, fucking klar. Det er også sådan dig. Det er så meget til min skyld. Hå? Du påstå, det er mig, der gjorde det, hva'? Det er YouTube, jeg ved godt, at Rasmus snakker meget, men vender sig til det. Det er mig, der har lovet det, men det er Elias, der er åndssvagt. Okay? Hey! Like me and suck me. Jeg liker bare videoen selv, så okay? Det er sådan lidt taber. Jeg liker også bare lige videoen. Tusind tak. Mit naturligt. Husk at sige det til jeres bedste bare, okay? Du vil ikke sige Bare like shit. I like til alle jeres bedste deres bedste. I like cake. I like trains. I like my grandmother. Jo, jeg har fundet en chest med. Og der var græskarseeds. Seriøst, fandt du det? Ej, jeg synes, det er fandme husende godt. Sindssygt! Jeg er fucking oppe at køre nu. Det er lækkert lige. Sorry for party. Eller Rasmus. Sorry for party blocking. Rasmus. Hvad? Eller Rasmus. Det er ikke bare mig, der vil filme, jeg har den der udforsk. Okay, vi kan lige godt filme i en halv time. Kan vi ikke det, Elias? Vi tager sgu bare lige en halv time. Det skal jeg godt. Mormor, hun har... Jesus, men... Rasmus, jeg har lige et spørgsmål. Det kan egentlig ikke være mig, der filmer. Jeg er den der udforsker mest. Jeg kan ikke se det så godt som mig.
Her, mig og Rasmus, vi har 2 specialiteter. Jeg er halvt lidt. Rasmus, han er HD. Retarderet, okay? Han er HD. Rasmus, han er HD. Nej, vi tager sgu Nej, bare HD. 25. Jeg vil have det videre. Jeg kan ikke. Helt seriøst, der kan ADHD hvad er det til ret videre? og OCD. Jeg får billeder, ADHD okay? er sådan der. Ikke HD. Nå, men jeg tror bare, jeg skal ikke bare slutte nu. Jeg ligger lidt med til at sove. Nå, vi ses YouTube. Ses.